Godmorgen, Else. Jeg har en ny med i dag. Hej, Sofie. Er det din første dag? Ja, det er det. Det var faktisk noget første dag ude ved. Har du arbejdet over i sundhedsfag før? Nej, men jeg kunne bare godt tænke mig på at arbejde med mennesker. Vi glæder sig til, du kommer. Ellers kan de sgu da også gerne hoppe. Godt, Asta. Hvor gammel er din datter? Hun er 10. Det var jo trist nok. Vi skulle skældes. Sådan det. Jeg skulle gerne lige lukke dig til at tage en vagt i morgen. Men jeg har godt nok min datter, hun først hjemme søndag. Altså, jeg har manglet virkelig folk til weekend, og særligt i morgen. Så hygger vi bare ekstra meget næste gang, ikke? Klar igen, det måske i påske. Så har du aldrig lige at bruge et viskestykke? Vi vasker kun af og stiller til tørren. Ja, du har mange gode undskyldninger. Så lige meget med de der dumme pårørende nogle gange. Du ved godt, hvor god du er til dit arbejde. Men du er simpelthen nødt til at passe på med, at du ikke knytter det. Og så kan det galt ud i et eller andet tidspunkt. Gå din vej, dumme sov! Jeg har selv prøvet at stå i den slags situation. Men så fokuserer jeg altid alt det gode, jeg også ved, de gør. Ja, du er da helt doof, eller hvad? Du skulle fandme skamme det, skulle du. Og du er så ring til dit arbejde. Føj et menneske, du er. Jeg har en lidt om at få dem til at overleve. Men at få dem til at leve, mens de er.